window. Companion cube! This weighted companion cube will accompany you through the test chamber. Please take care of it. Hun skal have Pinky, og jeg elsker hende for evigt. Åh, kom her, Pinky. Wow, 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 wow. Slap off. The symptoms most commonly produced by enrichment center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations. The enrichment center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak. I can't. I'm a tank! Don't talk to me. Hey, har jeg set dig før? Vital testing apparatus destroyed. No, it's not. Ej, jeg gad egentlig godt lige... Hvor... der... Hvad fuck var det for en lyd? Vital testing apparatus destroyed. Pinky! Pinky er blevet såret! Fuck, hvor godt rammet. Wow, okay, okay, det der, det havde rent faktisk slet ikke gået set. Nå, lad os se, hvad kan vi gøre med verden nu til dags? Nå, det skal herind, tror jeg. Nå, det skal den ikke engang, det her, det er bare sådan en fucked up nem puzzle. Jo, jeg skal den ikke herind. Sådan. Nej, Gladys, kom tilbage! Sådan. Jeg elsker dig. Hvor skal du hen? Hvor fanden skal du hen? Hvad fanden laver du, Killing? Au, lad det være! Han er sur på mig. Men jeg må desværre så også indrømme, hun skal den første kvinde, der er det. Ej, jeg synes, jeg kan ikke fjerne den her, eller sådan noget. Åh. Oh. Hey, kan jeg egentlig... Companion cubes herinde. Okay, her har jeg heller ikke været før. She's watching you, beep. Oh yeah, companion porn. Det er faktisk en smule uhyggeligt. Ej, det kan jeg ikke lide det her. Hvorfor? Not... W... This gray path and took the cube away. Aww. Not never bad now. Stop. What?
is the street? Jeg fik det nævnt, men jeg har spillet 2'eren af det, og så jeg ved også sådan, jeg ved lidt om det på den måde. Ja. Oh shit, den kommer fra den her side. Men ja, jeg ved sgu ikke, hvad jeg ellers skal sige til det. Jeg synes egentlig, at 2'eren er rent faktisk lidt sjovere end 1'eren her. Fuck, jeg kan høre en radio. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak. In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice. Aww. Tal til mig, Pinky. Okay. Undskyld, Pinky, men jeg har ikke lov til at høre, hvad du siger. Tank. Seriøst, vi kan have det. Det er alt, hvad vi har lagt mærke til. You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized. Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator. Nej, det gør jeg ikke. Ikke Pinky. Fuck, died with it.
my pinky. Rest assured that you euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record. Congratulations. I don't want to live on this planet anymore. Men altså, os etteren, de er... The experiment is nearing its conclusion. The enrichment center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake. Okay. Det er også sådan lidt, etteren, det er rent faktisk, det er lige meget, altså det er lige meget kortere spil end toeren. Så jeg ikke lige noget, jo det gjorde jeg, og det er jeg glad for, at jeg så. Eller sådan et eller andet. Ej, det ligner virkelig bare et eller andet for sådan et eller andet horrorspil eller sådan. Ej, det kan jeg virkelig ikke lide. Så er lige der ting der, der bare kigger på mig. Jeg føler mig virkelig bare rimelig meget stresset lige nu. Jeg havde set så meget frem til at spille den her Let's Play igennem, på grund af, at jeg jo ikke havde spillet den før. Og så fik jeg bare det hele på grund af, at jeg... fuck, jeg virkelig bare så træt af det. Så bliver I nakket lige her på grund af, at
står og kigger på jer. Men ja. Altså. For den del, så er det jo egentlig rigtig god. Altså, hvis vi bruger den her let's play bare til at regne sådan noget shit ud, som man ikke selv kan regne ud, så er den jo egentlig, altså, så er det jo egentlig rigtig godt blandt med, at det skal så hurtigere, så men altså, ellers. Det er noget shit. Jeg vil ikke bare træde af det. Men jeg gør det alligevel. Mest alt fordi, jeg virkelig bare elsker Portal. Det virkelig, det er min yndlingsspil. Det er sådan, at jeg kender rent faktisk mange, som egentlig ikke særlig godt kan lide det. Specielt fordi, at jeg sådan tror, at... Der er ikke særlig mange, der rent faktisk tror, der rigtig er en historie i spillet. Okay. Måske skal jeg ikke snakke for meget. Jeg mener bare Mads lige nu. Han er ikke så vild med spillet. På grund af, at han ikke tror, der er nogen historie i det. Nå jo, for helvede. Nu kan jeg sgu godt huske, at jeg skal stille den her. Nej. Jeg gør det med vilje. Det var en del af planen. 100%. Ja. Jeg kan godt lide at spawne med den i hånden. Gå væk. Når jeg skyder, så kommer der trillinger. Jeg elsker den her del. Det er så sjovt. Hey. Kan I se, hvad jeg mener? Det er meget sjovt at se en eller anden ting gøre det. Den er under vandet. Okay, det er de blå, jeg skal sætte. Nej. Jo, det havde jeg glemt, jeg skal jo skifte. Sådan der. Well done. Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions. For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
Ja, det gør jeg. Det gør jeg bare lige. Det gør jeg. Lige om lidt. Det gør jeg. Jeg gør det lige om lidt. Først, så afslutter vi den her episode. Kom tilbage. Welcome to the final test. When you are done, you will drop the device in the equipment recovery annex. Enrichment center regulations require both hands to be empty before any cake. Okay, vi har sluttet den episode nu, så får vi kagen næste gang, som så kommer til at ske i morgen. Ja. Vi ses, snakkes, farvel. Eller altså, så kommer det jo egentlig til at gå, det er jo egentlig bare mig, der snakker til jer. Lige meget, forget it, never mind. Farvel. Titi er ikke med i den her. Lige meget, okay, farvel.